det er en grænseovergang mellem de to lande også. Og nok ser meget åben ud. Det går godt, at der er vagt og sådan noget. Det er ikke sådan, der er kæmpe lang køer. Det er så folk, der går over her. Og cykler og motorcykler og sådan noget. Så det der, det er Cameroon, stor by, så hvor mange der, det er jo ikke bare den by, der er så også en by på den anden side her. Der er en stor by her i Cameroon, det er jo ikke en del, og det er en anden by. Det er et andet land og en anden by. Nej, det er noget sludder, jeg siger. Det her også chat. Nej, den der bro er grænseovergang. Men du skal også lige holde øje med at kigge på det, floden deler sig, og så glem det. Floden deler sig her. Så den der bro, det er så til chat. Det er også chat, det deler af den by her. Ja, den her bro er til et andet land. Det er sådan en grænseovergang. Der er sådan en vejbro, og der er sådan en gåbro her. Folk kan gå over. Altså, nu har jeg 6.000, for jeg tror, det er rimelig nemt at komme over grænsen til andre lande der uden grænse, fordi der er altså 6.500 km grænse. Man kan bare gå længere ud af byen, jo. Så, eller man kan bare svømme over længere nede, eller ro over med en jolle om aftenen, så er der nok ikke nogen, der opdager det. Men det er så den der flåde, der går så nordbyen, det er nok den, der er grænsen så. Der er det. Den flåde op til Lake Chad er så grænsen. Mellem Chad og Cameroon. Går det op til den by her. Og så faktisk, så det her faktisk Nigeria her. Så man kan både komme hurtigt til Nigeria, det er så lige over der, som en Nigeria. Altså, så skal man bare lige gemme der her, så man i Nigeria. Så man kan altså komme til mange lande hurtigt herfra på den by. Kom til Cameroon og Nigeria, ligger kun lige 100-200 km væk, 100 km væk eller sådan. Jeg skal også bare fortsætte med det, jeg har gang i. Fordi det er hver gang, jeg kigger på en lufthavn nede i Afrika, så flyet kommer jeg altså aldrig nogensinde, jo. Ej, så man skal selvfølgelig fly hernede, så skal man vente til man ser, at der er noget, der er i lufthavnen. Så vælger man et tilfældigt fly i lufthavnen, og så prøver man at følge. Man kan ikke vente på afgangene. Nu er klokken 12.10.
der er varmt dernede, og alting er forsinket, og alting er slidt. Ting er gået i stykker, så virker det ikke, og så er det ene ting, altid noget, der ikke virker, og sådan noget. Folk er forsinket, og så er der en anden rig politiker, som er også forsinket, og så ringer han til lufthavnen, og så ringer lufthavnen ned til flyet, og nu skal han vente 20 minutter på en eller anden rig politiker. Eller en ven af borgmesteren og sådan noget, så hele tiden er der sådan noget forsinkelser. Hvis det er en bunke gamle fly hernede, tror jeg. Ja, dernede holder der gamle, jeg tror faktisk det der, det er sådan en gammel DC-3 fly. Der er to gamle DC-3 fly hernede. De er altså sjældne, det er jo alle gamle. Det er sådan nogle fra 1900 og efter 2. verdenskrig. Fra 1940'erne, sådan DC-3. Så man kan købe sådan et DC-3 fly. Bruge det som ja, café eller sådan noget. Bruge det som hotel. Og det er det fly der, der lander. Det er det der fly, der lander der. Det kan godt være, at det andet fly venter på det her. Det andet fly ved selvfølgelig godt, at det er ved at lande jo. Så det er bare, at de venter lige på, at det der fly er landet. Det fly er også forsinket det her. Det skulle være kl. 12.00. Ej, de har ventet på det her fly ankom selvfølgelig. Så der er 37 grader her. Ej, de har nok ventet på det her fly kommer, og så skal det vende rundt og køre og fjerne sig fra landingsbanen, og så det andet fly holder dernede. Det andet fly er klar, så vi venter på det fly. Nej, det kan godt være, at jeg skulle læse de der Wikipedia-dokumenter om de der tre regioner op nord, selvom de er mega kort. Fordi der står alligevel en, der står alligevel en side. Så. Så triller det fly tilbage her. Det fly triller ned, og fordi der er ikke sådan en taxiway, den skal køre på runway. Der er sådan en vendesløjfe hernede. Den vender rundt, og så kan den køre af hernede.
kører den ind her, så det andet fly holder så hernede et eller andet sted. Nej, det andet fly holder så her måske. Holder der, det kører så derned. Kører hernede og vender rundt for at starte. Det andet fly holder der, måske hvor min mus er. Det er sådan et land, der er fattigt, totalt kaotisk land, tror jeg. Med alt muligt, og så er der enormt varmt. Jeg tror, at der er nærmest 40 grader nu, der noget. Enormt varmt og fattigdom og alle mulige problemer hele tiden med ting, der går i stykker, forsinkelser. Så folk tager det altså nok bare stille og roligt. De ved ikke, om flyet flyver nok i dag i hvert fald. Så kører den derind. Så mangler stadigvæk det andet fly. Super 30 grader, altså næsten 40 grader der. Det er så i skyggen og klokken 12 meter. Så klar, så virker aircondition måske ikke indenfor. Så der er så måske over 40 grader i den ventesal, der er måske 45 grader eller sådan. Så det skal man da, jeg skal også kunne klare det, hvis man skal ud og rejse. Man skal kunne klare at lige sidde i 45 graders varme et par timer der. Så man skal have sådan noget cykeltøj, og til at rejse sådan noget cykeltøjsagtigt, cykelshorts ind over med nogle træningsbukser, sådan der. Selvom man bliver drivvåd af sved, så er tøjet lavet til det, at man er helt kan blive våd af sved. Så tøjet bare kan tørre igen på et andet tidspunkt. Nej, man kunne have cykelshorts med nogle lange træningsbukser udover. Eller shorts, så sådan nogle kraftige vandresko. Og så sådan noget sports t-shirt, Nike, sådan noget løbe t-shirt. Der er lavet til at svede i, og så en tynd vindjakke. En tynd jakke med nogle gode lommer og sådan.
Nå, det er ikke sikkert, det dukker op, det der.